velkommen igen bag skærmen derude til Unisport Web TV. Er du på udkig efter nye fodboldstøvler, jamen så er det nu, du skal spidse dine ører. For vi kigger nemlig på Nikes uhyggeligt populære Mercurial-kollektion i dag. Det gjorde vi også for noget tid siden, men fordi der er sket ret meget med kollektionen siden dengang, jamen så tager vi et nyt kig på de forskellige støvler og forskellene på dem. Vi skal se på Superfly 3, på Vapor 7, på Miracle 2 og på Victory 2. Lad os så komme i gang. Topmodel i Mercurial-kollektionen, den hedder Superfly 3. Og det er en støvle, hvor Nike har sat sig ned og så warpet alt deres vildeste teknologi ned i den her størrelse. Du får, når du køber en Superfly 3, en bund af det her stærke og smidige carbonfibermateriale. Du får nogle Nike Sense-knopper, der ligesom tager godt fat i jorden og kan bevæge sig. Det er en millimeter eller to med lidt god vilje, men bevæge sig, det gør de. Så får du også en overdel af det her bløde og smidige Teijin mikrofiber, som har siddet på Mercurials topmodeller siden Vapor 4. Og inde i den her overdel, jamen, der sidder også den her Flywire-teknologi, som ligesom skaber sådan en hængebrugslignende konstruktion, der gør, at mikrofiberen kan slibes helt synd. Den her støvle, den koster noget mere end alle de andre. Vi sælger den her på Unisport til 2375 kroner. Men du betaler altså også for noget af det vildeste teknologi, du overhovedet kan få på fodboldstøvlemarkedet. Og så spiller Ronaldo også i den. Som en lille gevinst. De sidste to generationer, der har Vapor-støvlen, stod en lille smule i skyggen af Superfly-modellen. Det har den blandt andet gjort, fordi den har haft et eller andet gyseligt lacecover og slet ikke samme læs som Superfly'en. Men nu er lillebror træt af at være underdog, og derfor er Vapor 7 for alvor kommet ind i kampen igen. Det er blevet en utrolig seriøs fodboldstøvle, og den ligner faktisk Superfly på utrolig mange punkter. Den har samme læs og samme udseende, og hælen minder også utrolig meget om hinanden. Faktisk så er de næsten identiske. Men der er også nogle ting, hvor Vapor 7 den adskiller sig fra Superfly'en, nemlig på sålen og på knopsystemet. Sålen den er lavet af glasfiber, og den minder faktisk meget om carbonfibers egenskaber, men det er bare ikke lige så stærkt og smidigt. Og så er det også en lille smule tungere. Knopkonfigurationen her, den har også smidt Nike Sense-knopperne, så der er ikke nogen bevægelige dele, og så minder den utrolig meget om det, der sidder på en Superfly 1, som i mine øjne faktisk også er et fantastisk godt knopsystem. En af de ting, hvor Vapor adskiller sig allermest fra Superfly, det er i overdelen. Der er ikke noget flywire i den her overdel, så det vil sige, at man kan ikke tyndslibe det her Teijin mikrofiber i lige så høj grad, som man kan på en Superfly. Det gør, at det er noget tykkere, men også blødere og lidt mere smidigt. Og faktisk så vil jeg sige, at Vaporen i mine øjne har bedre komfort end en Superfly. Det er altså på trods af, at den her den koster omkring 800 kroner mindre her på unisport.dk. Det er værd at tage med. Med andre ord, så er det her en støvle til dig, der gerne vil have alle de her fede egenskaber fra en topstøvle, men som ikke vil betale spidsen af en Yeti Air for en Superfly. Den tredje støvle i rækken hedder Miracle 2. Og det er det nye navn for den tidligere Talaya-serie, som nogle af jer måske kan huske. Den her støvle, den går ud fra devisen om, at man skal få en rigtig godt præsterende støvle til en billig penge. Det har Nike blandt andet gjort ved at lave den her i den samme list som en Superfly 3, siger de. Fordi når man lige kigger lidt på det, så kan man se, at en Miracle 2 er lidt bredere end en Superfly. Og samtidig så er snuden heller ikke lige så høj som på en Superfly, hvilket gør den her støvle ret god til folk, der har en lidt bred fod. Knopsystemet, der har man også taget nogle af de ting, der virker på topmodellerne, og brugt samme knopkonfiguration som på Vapor 7. Og man har også sat glasfiber i hælen, for ligesom at give en god, stabil hæl, der samtidig er rigtig stærk og smidig. Og det virker faktisk rigtig godt. Det sidste område, hvor Miracle den har taget lidt fra sine ældre brødre, jamen det er overdelen. Her har man også brugt Teijin mikrofiber, men det er faktisk lidt anderledes, fordi man har brugt et enkelt lag, hvorimod de to topmodeller bruger trælags mikrofiber. Det gør, at den her mikrofiber den er en del mere smidig end de to andre, og derfor smyger sig rigtig lækkert rundt om foden.
Naturligvis er en Miracle 2 ikke samme kvalitet som de to andre støvler, men til prisen er det faktisk et rigtig, rigtig solidt alternativ, hvor du får mange af tingene fra topstøvlerne til en lidt billigere penge. Den sidste støvle i Mercurial-kollektionen, den hedder Victory 2. Og det er en støvle, som låner designet fra Superfly 3. Nu tænker du vist, at hvis det er det, du har at sige, den har til fælles med de andre støvler, hvad så, Jacob? Ja, faktisk så kan jeg også sige, at knop-konfigurationen, den minder også om topmodellernes. Og det er faktisk en rigtig god ting for en støvle i den her prisklasse, fordi accelerationen er ikke helt så god, så faktisk rigtig fremragende i den her fodboldstøvle. Overdelen den er lavet af syntetisk læder, og det gør altså, at den er en lille smule tykkere og lidt mindre smidig end de andre støvler. Læsten den er også en anden, og den er faktisk blevet en lille smule bredere end især Superfly 3. Og det vil være godt til dig, der har lidt bredere fødder end normalt. Sådan en støvle her, den er rigtig god til, hvis du skal ud og have din første fodboldstøvle, eller bare skal have en fodboldstøvle, og du ikke går så meget op i det. Et lille tip, hvis du skal købe den her støvle, det er, at de er lidt små i størrelserne. Så min anbefaling er, at du går en størrelse op. Så skulle der ikke være nogen problemer med det. I dag der har vi set på Nikes populære Mercurial-serie. Det er en kollektion med 4 forskellige støvler, 4 forskellige priser og 4 forskellige behov. Alle de her støvler, vi har set på, de er gode til prisen. Og faktisk så er det også slået mig, hvor vi har en kollektion her med utrolig gode takedown-modeller. Det har også virkelig overrasket mig, at Vaporen den er kommet så meget ind i kampen, som tilfældet er. Og det er virkelig blevet en klassestøvle igen. Og det var på tide, kunne man sige. Men det er fedt. Det er rigtig fedt. Nu har du hørt, hvad jeg tænker om de her støvler. Men hvad tænker du derude? Og har du egentlig nogle af de her støvler? Du kan jo altid lige, som altid, slå en kommentar i feltet herunder. Jeg er ikke mere for i dag, men som altid ses vi snart igen her i Unisport Web TV. Hej så længe.